Ja, goddag derude. Her har vi jo minigolfbanescenen, og jeg vil gerne lige i den her video her lave et par nedslagspunkter, som forklarer, hvordan vi er blevet bedraget og ført bag lyset med den her minigolfbane. Og noget af det vigtigste, det er jo, at da Simon forsøger at ændre kommuneplanen, der bliver vi jo orienteret. Og der klager vi over, at kommuneændringen, altså ændrer zonestatus fra tung industri til rekreativ zone. For det hedder så jo i planloven, at man kan ikke ændre zonestatus uden at tilvejebringe en lokalplan. Men fordi vi ikke præciserede det dengang der, så snød de os, og så fik de så skrevet et andet matrikelnummer ind på vores klage. Så derfor så kan man se, at da vores klage bliver behandlet, så går den på et helt andet matrikelnummer end det, som vi klager over. Derfor så afviser de klagen. Så der bliver vi bedraget første gang. Anden gang, så handler det jo om, at vi kan se, at Simon har startet en virksomhed allerede tilbage i foråret 22 med mange investorer, og han har fået lagmidler, og han har fået vækstlån, og der er rejst 5 millioner kroner til projektet. Men han fortæller ikke nogen af os naboer om, hvad der er foregået, eller hvad der er på vej til at foregå. Så vi ved på intet tidspunkt, hvad der skal ske. Men jeg får så nys om det, fordi at der ryger et brev om, at de har startet en virksomhed. Det ryger tilfældigvis i min postkasse med min adresse på. Så jeg konfronterer Simon med hvad der er, han er gang i, og det vil han ikke udtale sig om. Så konfronterer jeg bestyrelsesmedlemmerne, og de beder så Simon om at udtale sig, og Simon vælger så at sige, at han mener ikke, at han skal udtale sig om noget som helst. Men der vil komme et orienteringsmøde. Men så vi bliver så indkaldt til et orienteringsmøde i foråret 22, maj 22, og der fortæller Simon så, hvordan at hans bane den skal se ud, og hvad der er lagt op til. Og der beder vi så Simon om at moderere sig og tage nogle ændringer i forhold til støj og lugt og indkig og sådan ting der, men det nægter han at gøre. Han siger, at han må gøre fuldstændig, hvad det passer ham på den matrikel, han har. Problemet er jo så her, at Simon er gået i gang med, at man kan sige, dagen inden og dagene efter det her orienteringsmøde her, der er han allerede gået i gang med at bygge. Så tegningerne og byggeprocessen er i gang på det tidspunkt, han laver et orienteringsmøde. Så vi er igen bedraget der. Altså et orienteringsmøde ligger før et andet. Og igen så har vi det her med, at man kan ikke lave større udstykninger, og man kan ikke ændre zonen og områdets status uden at tilvejebringe en lokalplan. Så i foråret, allerede i midten af maj, der er han jo i gang med at bygge. Og der er der hverken lavet lokalplan, og der er hverken søgt byggetilladelser, og der er heller ikke søgt noget som helst andet. Til gengæld så er der forud for det, så er der søgt tilladelse til kloakering, og det har han fået. Der er også søgt tilladelse til en overkørsel, og det har han fået. Så der er overkørselstilladelse, der er kloakeringstilladelse til et hus, der endnu ikke er søgt byggetilladelse til. Så der fornemmer vi jo også, at vi bliver bedraget, fordi vi skriver jo til kommunen et hav af gange og spørger, hvad der er, der foregår nu, og vi har 2 møder på kommunen med erhvervskonsulenten deroppe og chefen for planafdelingen, og et andet møde med en anden fra planafdelingen. Og de bekræfter alle sammen, at der er ikke nogen byggeansøgning. Der ligger ingen byggeansøgning derinde. Så man er i gang med at bygge uden byggeansøgninger, uden tilvejebringelse af lokalplan. Først til allersidst, hvor vi tror kommunen med at anmelde dem til kommunetilsynet, så sender kommunen så en udtalelse til Simon, eller en partshøring til Simon,
Og dagen efter den partshøring, så lander der så en byggetilladelse på kommunens skrivebord. Men det her, det er så en byggetilladelse til selve minigolfbanen. Og der skal jeg lige springe lidt i det, fordi byggetilladelsen til selve minigolfbanen, som er blevet kvitteret for op på kommunen, er aldrig nogensinde blevet sagsbehandlet. Så der er aldrig nogensinde givet en byggetilladelse til selve minigolfbanen, og det skal der, fordi det er mange kvadratmeter beton, og det er store grotter, og det er faste støbte anlæg. Og man kan sige, at når han selv ansøger om en byggetilladelse, så er det jo fordi, han også godt selv er klar over, at en minigolfbane af den størrelse kræver en byggetilladelse. Den er aldrig nogensinde blevet sagsbehandlet, og han har aldrig nogensinde fået byggetilladelsen. Ej heller en ibrugtagningstilladelse. Senere så søger han så en byggetilladelse til den her burgerbar, og der ligger bedraget i, at Simon oplyser, at han skal lave en restaurant i hans byggetilladelse. Det gør han også i hans byggesagsdokumenter, og han har også bekræftet det i hans lapmiddelsansøgninger, at han skal lave en restaurant. Det bekræfter han også på hans orienteringsmøde, at han skal lave en restaurant. Så der er blevet sagt gentagne gange, at han laver en restaurant, og kommunen ved, at de laver en restaurant. Problemet er så bare, at da vi når frem til nabohøringen, som de så skjuler som en naboorientering, og her er et dobbelt bedrag, jamen så skriver de, at det er en bygning til salg af billetter i relation til etablering af en minigolfbaneanlæg. Og der nævner de intet om, at det er et industrikøkken og en burgerbar og en restaurant og så videre, så videre, så videre. Så da vi klager over den her naboorientering, så påpeger vi jo, at der er ikke sammenhæng mellem de materialer, vi har fået, hvor vi kan se på tegningerne, at der er lagt op til et stort industrikøkken, og så det naboorienteringen går på, som kun er et billetsalg. Så vi beder om, at den går om, for de har simpelthen ikke udleveret den rigtige information til os naboer. Det er det ene bedrag. Det andet bedrag i naboorienteringen, det er, at de skjuler en partshøring som en naboorientering, så de kalder overskriften naboorientering. Men der står i bunden her, at vi er at bemærkningen skal sendes inden for 14 dage af dette brev i jævnfør forvaltningslovens paragraf 19 stykke 1. Så det vil sige, at de benytter sig af forvaltningslovens paragraf 19, og den fortæller, og det er det, man bruger, når man er part. Så med det her brev, så er der en dobbelt betydning, fordi naboorienteringen giver der ikke nogen ret til at klage over noget som helst. Men det gør forvaltningslovens paragraf 19. Så der ligger et dobbeltbedrag i den her naboorientering. Og problemet er jo så også, at mens at den her naboorientering den pågår, jamen så kan vi jo så læse i avisen, at kommunen er klar til at trykke på knappen. Og der står højt og tydeligt her i, at uanset hvad naboerne kommer med, så ligger den her byggetilladelse klar til at blive givet til Simon. Så og ganske rigtigt, der gik under en uge, så lå byggetilladelsen til minigolfbanen. Og det der er absurd i den her byggetilladelse, det er jo, at der står, det er en byggetilladelse til salg af billetter, mad med mere. Så der inden for en uge, hvor naboorienteringen kommer ud, til byggetilladelsen den lander, der er der lavet om i, hvad det er anvendelsesformålet er på den her bygning. Så det er jo et bedrag mere. Og så er der jo yderligere et bedrag, fordi her, da Simon søger om en byggetilladelse, efter han er gået i gang med at bygge, jamen så har jeg 3 forskellige mails. Den ene er faktisk et svar direkte fra borgmesteren, og så er der 2 forskellige svar fra den ene fra byggesagsenheden, og den anden fra Plan og Byg. Begge 2 fra Plan og Byg, 2 forskellige sagsbehandlere, og de skriver alle 3,
at der pågår en lovliggørelse af et eksisterende byggeri. Så vi har altså vi har så 3 forskellige, der bekræfter, at det er en lovliggørelse, de arbejder på. Men det, der sker, det er, at han får en almindelig byggetilladelse, fordi de påstår, at det byggeri, der var i gang, bare har været vareleverancer. Men det er jo absurd, når der både er stykke fundament, og bygningen den står næsten færdig, når vi er henne i den. Han får jo byggetilladelsen henne i februar måned, hvor det er, de åbner i marts. Så bygningen er jo færdiglavet. Men det påstår de så, at fordi den ikke er færdiglavet, så kan han få en almindelig byggetilladelse. Trods det, at de har sagt, at det er en lovliggørelse. Så lovliggørelsesprocessen har de så også bedraget os med. Og så kan vi jo så se, at da minigolfbanen så åbner, så kommer der en fin artikel den 26. maj, hvor der står, at minigolfbanen overgår egne forventninger. Og det er jo absurd, fordi der kan vi jo se, at ibrugtagningstilladelsen til selve minigolfbanen, den får han den 23. maj. Så hvis minigolfbanen skulle overgå sine egne forventninger med flere tusind gæster allerede, så har han lavet det på 3 dage, hvis han altså vel at mærke overholdt lovgivningen. Men det er der jo ingen, der gør. Altså, vi er igen blevet bedraget på det plan også. Og så kan man sige, hvad er det bedraget? Hvorfor er der det her bedrag? Hvorfor er det, at der bliver lavet det her urene trav? Jamen det kunne jo hænge sammen med, at vi finder ud af, at Mikkel Henriksen, som er viceborgmester på det her tidspunkt, jamen han sidder også som bestyrelsesformand i minigolfbanen APS. Men ydermere, så er han jo også medinvestor i projektet. Så han har jo faktisk noget i klemme. Men det skal også nævnes, at Mikkel Henriksen også sidder i Vækst- og Udviklingsudvalget, som er det udvalg i kommunen, der tager, tager beslutningerne omkring byggetilladelser og lovliggørelser. Så han er fuldstændig fedtet ind i det. Og så kan vi lige tale om det her med at handle i god tro eller i ond tro. Dem, der er medejere og medinvestorer af den her minigolfbane, jamen det er sådan nogle store nogen som Sommerland Sjælland, og det er Mogens Jensen, store entreprenør heroppe, og det er jo og det er Volmer-gruppen, en malervirksomhed. Men så har vi også Mikkel Henriksen, som jeg lige nævnte var viceborgmester. Jamen han driver en ejendomsmæglerkæde, Nybolig. Så hvis man har drevet en forlystelsespark i mange år og bygget og udvidet den i mange år, så tror jeg godt, man ved noget om, at et baneanlæg af den størrelse kræver en byggetilladelse. Når man er stor entreprenør og bygherre på et utal af bygninger, som Mogens Jensen er, så tror jeg godt, man ved noget om, hvad det kræver af byggetilladelser. Og når man er Mikkel Henriksen, viceborgmesteren, formand for minigolfparken APS, og driver en ejendomsmæglerkæde og også er bygherre på flere projekter, så ved man også godt, at det kræver byggetilladelse, og det kræver ibrugtagningstilladelse at drive et anlæg af den her størrelse. Så jeg vil gerne stille tvivl omkring, om man handler i god tro, når man har så mange kompetente mennesker i bestyrelsen på minigolfbanen og som er medejere. Ja, jeg tror tværtimod, at der er sket noget andet, fordi da den her udsendelse den så kommer ud, så går borgmesteren jo i total forsvar, og hun skriver jo, at blandt andet, at området ligger i byzonen, det vender jeg lige tilbage til, og så skriver hun jo, at vi ligger i et industrikvarter, det vender jeg også lige tilbage til, og så skriver hun så, at bygningen fik ikke en lovliggørelse af det etablerende byggeri, det fik bare en almindelig byggetilladelse, altså opført lovligt, eller han kørte risikoen for egen regning,
da han påbegynder byggeriet uden byggetilladelse. Men fordi at fordi bygningen ikke stod færdig på den pågældende dag, hvor de får en byggetilladelse, jamen så har de så givet ham en ordinær byggetilladelse. Og det lader sig kun gøre, når man er den her minigolfbane, fordi alle os andre, vi vil blive bedt om at rive lortet ned, og så vil der også blive sat stop for byggeri, altså med øjeblikkelig virkning. Så siger hun, at vi ligger i et industrikvarter. Altså det er den største løgn, som florerer derude. Og jeg vil gerne lige præcisere det, vi er naboer til. Og jeg skal lige sige, at der er 150 meter over til den her gamle betonfabrik. Jamen, det er jo en betonfabrik, der er bygget tilbage i 70'erne, og som har holdt med at virke i en gang i 90'erne. Og siden da, så har der ligget nogle forskellige små erhvervsvirksomheder i den her bygning. Men det er en gammel fabrik, der er placeret ude på landet, som man ser tit, når man kører ud i landskaberne, så ser man, at ude midt i landet, så er der pludselig lagt et eller andet fabrik. Men det betyder ikke, at den her fabrik automatisk er inde i en byzone. Det er en fabrik, der er blevet placeret derude i tidernes morgen, fordi at man på forskellige måder synes, at det var hensigtsmæssigt. Men det er ikke et industrikvarter overhovedet. Det er omgivet af landbrug, små landbrug, hele vejen rundt på alle 3 sider, eller alle 4 sider. Fordi på den 4. side, der ligger der et almindeligt parcelhus. Så det er omkranset af, kan man sige, almindelig beboelse, som ligger i landzonen. Fordi kommunen påstår jo, at den ligger i landzonen. Der har vi endnu et bedrag her. Kommunen kan ikke flytte landzonen ind i byzonen, uden at tilvejebringe en lokalplan. Det lader sig ikke gøre. Det står højt og tydeligt i planloven, at når man ændrer zonestatusen, så skal der tilvejebringes en lokalplan. Det kommunen påstår, det er, at de har flyttet zonestatusen på en gammel strukturplan fra 1979. Men når man læser, hvad en strukturplan, så er den lige så loose, som en kommuneplan er. Og hverken en kommuneplan eller en strukturplan kan flytte zonestatus. Så minigolfbanen ligger i landzonen. Det er der simpelthen ikke nogen diskussion omkring. Vi har også fundet landzonetilladelser til opførelse. Da Simons egen hus bliver bygget i 2006, der er der søgt landzonetilladelser. Så Simon ligger ude i landzonen og har igen glemt, eller ikke fået søgt en landzonetilladelser til hans byggeri. Så også på det punkt bliver vi så bedraget. Og sådan kunne jeg fortsætte. Der ligger simpelthen så mange bedrag. Jeg vil bare lige nævne kort, at der ligger jo en klokkeklar byggevedtægt fra 1975, som beskriver, at der ikke kan foregå andet end industri derovre. Og byggevedtægter, de kan kun ophæves ved tilvejebringelse af en lokalplan. Så de har også overtrådt den gældende byggevedtægt derovre. Det man skal forstå, det er, at kommunen har forsøgt at bilde os ind, at en kommuneplan er det samme som en lokalplan. Og det er det på ingen måder, og det kan man selv gå ind og læse om eller undersøge. Men en kommuneplan giver ingen rettigheder til noget som helst. Det er kun lokalplaner, der gør det. Og det er kun lokalplaner, der kan ophæve. Det er kun lokalplaner, der kan ændre zonestatuser. Det er kun lokalplaner, der kan give tilladelse til større udstykninger eller ændringerne af områder osv. osv. Men vi er blevet bildt ind, at en kommuneplan er det samme som en lokalplan. Og det er derfor nu, at kommunen, kvæg de mange klager, vi har sendt, nu er blevet tvunget til at tilvejebringe lokalplanen. Og det har kommunen så gået i gang med nu. For de har godt kunne se, at lokummet det brændte. Der er ingen anden udvej for kommunen at få tilvejebragt en lokalplan. Det man bare skal huske på, det er, at hele lortet bliver lavet i den forkerte rækkefølge. Fordi man tilvejebringer en lokalplan, når man har en idé om noget. Ikke omvendt.
Du laver ikke først din idé, og så bagefter tilvejebringer en lokalplan. Så kommunen kommer i kæmpe problemer nu, fordi nu skal de forsvare, hvad det er, de har lavet af alle mulige fik-om-dik-løsninger og ulovligheder. Og det er noget, der kommer til at udspille sig fremadrettet. Så det er meget muligt, at jeg får en straf for at oplyse omkring det her bedrag og de her ulovligheder, der er på den anden side af vejen. Men det ændrer ikke på, at bedrag ikke har nogen udløbsdato, og at bedraget kommer frem i den nærmeste tid. Desudagtet hvad jeg får af straf, og desudagtet hvad Simon mener af en politiforretning, og desudagtet hvad han mener, at der kan sættes ind af begrænsninger over for min ytringsfrihed. Så det var lige kort nogle nedslagspunkter, men som man kan se, det er en kæmpe gotisk knude af forvirring af en byggeproces, der er lavet fuldstændig baglands og helt på hovedet, og hvor der er blevet dækket over de ulovligheder, som kommunen har foretaget. Og igen, jeg vil sige, det er svært for mig at sige, at Simon har handlet i god tro. Det kan godt være, at Simon som person ikke forstår sig på lokalplanen og byggetilladelser og så videre. Men han er teamet op med en bestyrelse, der ved alt om sådan noget. Endda en person, som sidder helt inde i maskinrummet på kommunen, så kan man simpelthen ikke handle i god tro. Og derfor så mener jeg også, at det her bedrag, det er en værd at få ud, og det er også derfor, at uanset hvad jeg får straf nu her, så lukker jeg ikke munden. Fordi det her, jeg lukker ikke munden, før at det her det er kommet ud i fuld offentlighed, og alle ved det, og der er taget de nødvendige tiltag, der skal, for at vi kan sammen eksistere herude. Ja, det var det. Tak fordi I så med.